Ja, goddag. Jeg tror, det er dig. Det er fordi, foran hjemme hos mig, det er død. Det er en fugl, der dør. En fugl, der er død? Ja, jeg tænker på en influenza. Hvad er det for en fugl? Det er ligesom en solsort. En solsort? Ja, net de samme. Jeg kender ikke navn, men de ligner. Ja? Ja. Hvor ligger den hen? Ja, jeg bor i Mandøvinge. Mandøvinge, ja, men... Nummer 31. Er den fløjet imod et eller andet, eller ligger den bare, eller... Nej, det ligger... Jeg lige fra arbejde, så jeg opdagede, den er død. Ja? Ja. Den smider du bare væk? Nej, jeg går ikke og vil. Jeg siger, den smider du bare væk? Ja. Ikke også? Hvad siger du? Jeg siger, den smider du væk. Hvem er væk? Ja, du smider den væk i skraldespanden. Nej, det gør jeg her ikke. Det gør du ikke? Nej, det ja, vi gør det heller ikke. Hvad sagde du? Ja, vi gør det heller ikke. Nå, og hvad gør jeg så? Men du smider den væk. Bare smidt væk? Ja. Hvad så med influenza? Jamen altså, vi kommer ikke ud og undersøge den. Nå, okay, det er on. Okay. Okay. Ja, hej.